Vi har Sofia fra Mølholm Skole, og hun vil lige fortælle lidt om kampen i dag. Ja. Værsgo. Hej, jeg hedder Sofia. Jeg er 14 år og går på Mølholm Skole. Og til daglig, der spiller jeg her i Vinding. Og kampen i dag, den var rigtig god. Der var ikke sådan mega meget fodbold, så der var det var lidt mere spark, men jeg synes, alle de kæmpede godt til begge hold. Og specielt Smidstrup. Jeg synes, at de kæmpede rigtig godt i forhold til, at de var bagud og holdt gejst. Og jeg synes også, at Mølholm gjorde et godt stykke arbejde. Så det har været en super god kamp. Tak for det, og god held fremover, for I går jo videre. Kampen sluttede. Ja. Kampen sluttede 9-1. Tak for det.